På journalistik, der laver vi alt muligt forskelligt. Både nyhedsartikler og portrætter, hvor vi var ude hos forskellige og besøgte dem. Og så har vi skrevet reportager. Og så senere, der begyndte vi mere at lege med kamera, så vi lavede nyhedsudsendelser. Altså det er mega fedt, fordi nu går jeg på journalistik, hvor vi primært kun skriver. Men nu har vi lige haft et samarbejde med tilrettelæggerne, hvor vi ligesom har også prøvet det at klippe af. Vi har arbejdet i Final Cut, og vi har brugt kamera og faktisk også en drone til rådighed, som vi også har fløjet lidt med. Jeg valgte at tage på højskole, både på grund af det faglige, men også det sociale. Det faglige var, fordi jeg rigtig gerne ville ind på journalisthøjskolen. Og så synes jeg bare, at det var en fin måde at kombinere det med, at jeg også gerne ville prøve at bo med 130 andre mennesker. Vi er ved at, vi skal snart til at ringe til en landmand, fordi vi laver en artikel omkring tørken i Danmark lige nu, og om de danske landmænd, hvordan de bliver påvirket af tørken. Jeg synes, man skal til på højskole, hvis man er interesseret i nogle måneder og skulle engagere sig i et fællesskab, hvor man gerne vil være en del af en større gruppe og både selv lære noget, men også måske lære andre noget. Rasmus og Esben, underviserne på journalistik, de er virkelig gode sparringspartnere. De er ligesom ungdommelige. Jeg synes, Rasmus og Esben er sindssygt gode til at både sætte en proces i gang, fordi vi får lov til selv at udvikle på vores idéer, men de har også nogle guidelines. Vi er så heldige, at vi i journalistiklokalet har et bordtennisbord, så når vi ikke skriver, så spiller vi rigtig meget bordtennis. Det sociale ved højskolen er kæmpestort. Altså, jeg har fået så mange nye venner. At finde nogen, der altid gerne vil med ned og spille fodbold, det er intet problem. Og vi spiller tennis, fodbold nærmest hver dag. Det er på højskolen, at du får lov at være kreativ. Altså, det gør virkelig noget, at du ikke har det her karakterræs, du normalt har. Altså, der er virkelig plads til at fejle her i en meget højere grad, end der er på universitet eller i gymnasiet. Hej, det er Thomas Mølbjerg. Jeg ringer fra Vallekilde Højskole. Jeg går på journalistlinjen.